Hvad så alle sammen, og velkommen til denne her video. I dag skal jeg simpelthen med mig til en oppertræning. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har optaget en træningsvideo i Porsvej her i Aalborg. Det er det, vi skal prøve i dag. Jeg vil nok sige, at det er en af de mest underrated centre her i Aalborg. Der er godt lys, gode maskiner, og så er der ikke ret mange mennesker i forhold til andre centre, som f.eks. Langærvej og Kennedy, i hvert fald klokken 4:30. Men ja, vi er på vej over til Porsvej. Smid like, hvis I gerne vil se flere træningsvideoer, og skriv lige noget i kommentaren, hvad I gerne vil se næste gang. Skal det være en armtræning, skal det være en brysttræning, en bendag? Skriv det ned i kommentaren, og så tænker jeg, at den der med flest likes, eller bare sådan den, der bliver skrevet mest, der tænker jeg, at det er det, vi træner i den næste træningsvideo. Og jeg kommer til at snakke lidt mere i den her træningsvideo med den her mic ind i fitnesscenteret, så håber jeg selvfølgelig på, at det virker. Så skriv noget i kommentaren, hvad I synes om det. Kan I bedre lide nogle speaker-videoer, eller nogen, hvor jeg taler i fitnesscenteret omkring, ja, hvilke tanker jeg har, før jeg kører mit sæt. Men lad os bare komme over til fitnesscenteret. Okay, det er tid til dagens første øvelse. Det er en bænkpres. Jeg skal prøve 107,5 i dag, for jeg går efter 3-4 stykker. Og efter bænk, så tænker jeg, at vi kører noget incline dumbbell press, og så er det nok alt for brysttræningen. Så kører vi noget til armene, vi kører noget til ryggen. Altså det er jo som sagt en oppertræning, så vi skal træne alle tingene, ja, ved den øvre krop. Vi har fået varmet op. Jeg har kørt rigtig mange warm-up sets, og jeg har selvfølgelig kørt det her med elastikker og så videre. Men nu er det altså tid til ryggensæt, og jeg tænker kun, at jeg kører et sæt i dag, hvor jeg kører til failure. Og så er det nok bænk for i dag. Tell the chef, I said thanks, tell I'm in the bank. Tell my mom I'm living good, tell my kids don't stress a thing. I go back to back on the drops, drop a lot, and she pack the bags, she shot till we drop, I just wait. Det er tid til næste øvelse, det er en incline dumbbell press. Jeg skal prøve 40 kilo i dag. Normalt plejer jeg at køre 38, men nu er det 40 jeg prøver i dag, så jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at gå. Jeg kommer heller ikke til at have en spotter, fordi at min kammerat skal optage det, så jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at gå. Men ja, vi skal køre den her. Vi kører et tungsæt, og så kører vi et back-off-sæt, og så efter det, så tænker jeg, at vi kører noget enten skulder eller tricep. Så ja, lad os bare komme i gang. No watch, no diamonds, no watch, good timing, yeah. No watch, no diamonds, no watch, good timing, yeah. Need no middleman, I'm the man, send it in. I like what I like, me, I know my rights is sipping in. I like having fun, I do what I want, it's what it is. For my son and son, for my daughters, yeah, it's for my twin. I work through the night, I do what I like, get it. Det er tid til næste øvelse. Det bliver en rygøvelse, den eneste rygøvelse for i dag. Det er en standard, normal, let pull-down med et normalt greb, så det er ikke en af de der mag grips. Det er den her vej, og så kører vi selvfølgelig med straps, så vi ikke bliver foran. Jeg fokuserer på ikke at svinge alt for meget. Selvfølgelig lidt til sidst, bare lige for at køre helt til failure. Vi kører 2 working sets til failure, og så er det alt for ryg. Så lad os bare komme i gang. Like I'm Kesha, I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom, boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on it and next. Fuck this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Næste øvelse, det er en bicep curl. Som sagt, så har jeg ondt i mit håndled. Jeg har ikke så meget ondt mere, men nu vil jeg gerne lige chille lidt med håndledet. Så vi kører en single arm cable curl, hvor jeg har cuffs til mit håndled, så jeg ikke skal bruge mit håndled til ligesom at holde vægten op. Så vi kører bare sådan her, og så har jeg min albue op af den her stang, så at jeg ligesom har meget stabilitet. Det er faktisk en okay øvelse, men jeg kan selvfølgelig bedre lide at køre med dumbbells. Men vi skal altså bare køre noget bicep curls, 2 sæt til failure, og så er det nok det bicep for i dag. Måske kan det være, at vi slutter af med noget hammer curls. Og det vil min kammerat ikke, så det bliver ikke, vi slutter ikke af med hammer curls. Men jeg tænker, efter det, så kører vi en tricep pushdown. Vi kører lige en letweight før, og så kører vi en tricep pushdown. Og så tror jeg faktisk, det er det for træningen, så lad os bare komme i gang. I don't play none, I don't diss.
go swish. That's an A1. I steak with no A1. Tell the chef I said thanks. Tell I'm in the bank. Tell my mom I'm living good. Tell my kids don't stress a thing. I go back to back on the drops. Drop a lot and she pack the bags. She shot till we drop. I just wake up. I don't say nothing. I'm on go. I don't stay long. Vi skal til den anden sidste øvelse, og det er en skulderøvelse. Det er lateral raises til side delts. Vi kører den på kabel, hvor jeg holder her, står helt lige, og så er kablet cirka håndhøjde, så den er tungest ned i det forlængede stadie for skulderen, og det er der, hvor du flikker ind. Jeg har set nogen køre dobbelt på kabel, men det føler jeg bare ikke er sindssygt godt, fordi du har ikke så meget stabilitet, og du bliver rykket frem og tilbage, især på kablerne. Men du kan selvfølgelig også vælge at køre det med dumbbells, men problemet med det er bare, at den kun er tungest heroppe, hvor at din skulder er i det for korte stadie. Så ja, altså den er ikke så optimal i forhold til, hvis du kører med kabel. Men ja, jeg har den her fra Hugget, så at den ligesom bliver stram rundt om mit håndled. Hvis du bruger en normal cuff, så plejer den at kunne gå op og ned. Så den her, den er jeg rigtig, rigtig fan af. Det er selvfølgelig ikke sponsor eller noget, men I kan huske at bruge kode Oliver Ly for 10% rabat inde på Oversize Lifting Club. Jeg har ikke noget på i dag, men hvis I gerne vil have noget for Oversize Lifting Club, så kan I selvfølgelig bruge min kode Oliver Ly for 10% rabat, og så støtter det mig og kanalen. Men ja, lad os bare komme i gang med Lelvis. No watch, no diamonds, no watch, good timing, yeah. New watch, no diamonds, no watch, good timing, yeah. Need no middleman, I'm the man, send it in. I like what I like, me, I know my rights, is sipping in. I like having fun, I do what I want, it's what it is. For my son and son, for my daughters, yeah, it's for my twin. I work through the night, I do what I like, get a check, I go for the ride. I've been down the ride, for the win, still move on the hush. Never run for none, I face my fears. Det er træningens sidste øvelse. Vi kører en tricep pushdown med en straight bar. Det eneste, jeg synes, der er dårligt ved den her øvelse, det er stabilitet. Det er meget svært at stabilisere, og jeg kommer til at bruge meget af min core. Så hvis der er nogen, der har nogle tips og tricks, udover at tage et bælte, fordi det er meget besværligt at have sådan et bælte rundt om, så må I godt skrive det i kommentarer, for det kan godt være, at jeg måske skulle begynde at køre single arm i stedet for, men det er også bare irriterende at køre single arm tricep øvelser. Selvfølgelig kan man køre kata extensions og sådan noget, det gør jeg også nogle gange, men det er også bare finde bare at kunne køre tungt tricep. Det kunne være, at jeg skulle begynde på nogle dips igen, ready dips. Jeg ved det ikke, skriv lige noget i kommentaren, hvad I synes, men vi skal altid i hvert fald køre en tricep pushdown med en straight bar, så lad os bare komme i gang. Like I'm Kesha, I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom, boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on it and next. Fuck this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Hey, let's see how you do it. Det var altså alt for denne her træningsvideo. Det var en opad-træning. Hvad synes I nede i kommentaren om den her træning? Var det en fin træning? Og hvad synes I generelt om den her video? Var det fint, at jeg snakkede midt i træning i fitnesscenter? Eller vil I hellere have, hvor jeg laver speak over? Smid like, hvis I gerne vil se flere videoer. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video.